til Benhav, det kæmpe brag. Stolte bøffer, det er Danish crown. Hurtigt jette, det er jette, jav. Det er godt at se dig, ven. Hulu Balu har let efter det gode. Velkommen! Hvis folk er for kedelige nu, så bag bare ægte shit. Bredt hjerte, væk til væk. For fanden, vi støtter bare ned på Eastsejlerne og farm. Hvorfor der? Hvorfor jeg så lige har lavet mig en ny titel. Jeg skal lige se, hvor mange penge jeg er i minus endelig. Men det der lige efter. Ja. Ej, bare det var. Jeg tror faktisk i dag kan jeg lige komme op på det der. Plus. Nu havn. Nu stavn. Så chat. Og burde det køre som det skal. Au. Nå, så i morgen så. Der gør jeg glad for det. For et første dag lige farve min dag. 3, 2, 1, smil du på. Og gå tv-show. Så tror jeg også, jeg ser ud og tage nogle billeder med min karakter i morgen. Til Nintendo. Jamen, jeg arbejder på et stort budget. Hallo, tv-show. Hej, mor. Ej, men du er ikke min mor. Nej, det er jeg ikke. Nej. TV-show. Hvad fuck kan man bruge pap til? Det har jeg aldrig fattet. Og jeg er flot, man kan lave papkasser. Hvad er det? Jeg ved ikke helt, hvad man så bruger papkasser til. Nå, så man bruger pappe til at lave potter. Og så tager man og sælger det. Jeg ved ikke helt med lidt fremmærkt. Kom at uden trygt. Altså, det er den værende bandelort. Men så står man på jord i, og så står man en plante. Hun var med
Heroin. Coke. Og hvad lavede den anden? Og dem der lyserød, dem får man ude i vandet. Og når man tv-show. Man får dem. Jeg mener. Der er omtrent der et. Jeg mener også, der er nogle. Derovre, jeg tilsætter. Men det mener. Når man tv-show. Og det er der. Mit musik der er lige lovligt for. Nu er det for lavt for et foredrag. Hvad med nu? Ja. Jeg har en plan, at der er jeg skal arbejde for en lille pusher. Der var jeg. Men ja. Men Tempo vil også, at jeg farmer. Det er meget når jeg vil. Derovre. Fuck, jeg har taget købt med nogen nye puff, mand. Hvad fanden er ladspilleren den for den lille patbarn? Jeg tror du har haft den med lige, mand. At han var lad. No. Skal vi se, hvad for noget selve næste arbejde? Jeg vil bare, at han bliver for super, mand. Tempo, men for det. Nu var nu skal jeg mene, jeg tror, der ligner på 5. der nu tal. Der rundt, der er ikke noget, der bedre sagde. Benat, nu er bare det mini barn, Men du findes det, og der er noget, og det der. Ja, jeg har set. Det tyder for et dagens losning.
Nu er bare du mine barn. Varmen skal minde alt jeg med to, så diner på et femse, der nu tager. Nu der rundt, og pæler ved sig selv. Hvad fuck er den, når der står derovre? Nå da. Det har jeg også fået det. Okay, men så diner på et femse, der nu tager. Hvad fuck kan man bruge stål til? Hvor i tempo vil jeg købe stål. Ligner på et femse, der nu tager. Nej, jeg så skal have mit follow lort op. Og så lige nu kan jeg se noget. Det er faktisk lidt træls, men ja. Jeg tænder alt som der købe metalskrot. Og stål nu. Super. Noget mere. Jeg vil at starte have noget nyt hår lige om lidt. Men hvorfor glitter der en nærmest der? Derovre, men jeg er så lidt pæn vejen. Fordi jeg er næsten not på min motorcykel til at køre rundt med det. Jeg har også to, som der arbejder for mig. Næsten 100.000 i min varevogn. Men for den, vi skal fandme have skiftet hår nu. Det her med.
Godt, at vi bruger lidt tid på det. Men jeg tænkte også, at jeg vil uploade hele Lost Wingman på YouTube. Det var ikke det. Så. Plastik er... Salgsret, yes. Så, men var det jern? Og stål? Det var stål. Ja, her bare... det er dem, der står tempo på. Dem der... Stjerner selv på. Dem, der står selv på. Det er en, som heller Philip, mener. Og dem der, dem står jeg bare selv på. Fordi jeg er rimelig meget minus. Det er for irriterende herinde. Jeg er minus, og... Vi skal fandme løb nu. Det bliver fedt. Jo, jeg regner med på fredag. Der kommer noget fedt noget. Det håber jeg fandme. At de har fået det lavet. Nej. Fordi jeg det lige helt ud, så fanden der står mute på min stream der. Ja. Der man vi hører faktisk med sovmusik nu. Der er power to know. Stedet er noget småstødt. Bare sådan lidt nu, man. Jeg har set her sommer, som jeg har nu, man. Er du sindssyg? Nå. Notch. Lad være nu. Vel. Så vil jeg sige også, den starter med spil. Så. Men alligevel, vi skal lige se noget ælertop, mand. Men jeg starter med spil op i den. Kom her.
en af jer 3 gentlemen parkerer bil for mig? Man kan ikke parkere en stjålet bil. Nej, du kan da ikke, fordi du er kvinde, men måske mænd kan. Jeg synes, at det var sjovt at boppe ind i min bil 3 gange. Jeg kræfter mig aldrig bolle ind i din bil, hvad du snakker om. Skriv dagbog nu under samtale. Nej. Indkøbslist. Nej, jeg er psykoanalyseret lidt her. For at rende rundt med den hårfarve i offentlighed, man skal være lidt Sådan, ja. skør. Lige præcis. Det er okay, goddag, godt lige se. psykoanalysere din tatovering. Jeg prøver det. Det lyder meget spændende. Jeg glæder mig allerede til det i en konklusion. Jeg kan se, at vi har en Amagerplade herovre, blandet med noget hippie. Blandet med... Armerplade? Der er sgu ikke nogen armerplade. Amagerplade et blandet med røvpapir. nogle daddy issue, jeg kan se. Han kommer aldrig hjem fra tank. Okidoki. Kan du fortælle, hvad du noterer på papir? Ja, ok, ja. Hvorfor du skriver ja? Jeg skriver ikke ok, ja. Jeg kan godt skrive, hvad jeg skriver ned, men... Kan du også skrive night elf? Det er også en slags race ligesom ork. Ja. Mhm. Jeg ved ikke lige, hvor du er fra. Du sådan ser lidt risker ud-agtigt. Sådan Nej, det kan du ikke sige. Fuck, den er kokorn kaldt mig risknask. Du har aldrig set den her over, kokorn. Jeg kræfter med kort i dit hoved næste gang, du kalder risknask mig. Hvad kan vi så kalde det? Wokgrød. Gryde. Hellig vokgryde. Det kan vi godt kalde dig. Jeg kræfter med at lave dig til kvindefar, så kom i nudelrulle. Mhm. Det er ikke. Nu skal jeg fandme ikke tro mig med en god twist. Jeg kan kræfte med tro. Hvad fanden er jeg muted nu? Du tror mig? Okay. Jeg lige kom i tanke om, Sådan der. nogen Meget bedre. simpelthen klør. Okay. Ja. Så du må lige sige til, hvis du har et problem her. Vi Ja, fik problem. denne omgående. Du ser ikke lige ud til at have så mange penge, så... Penge? Nej, ikke købe dig. Ikke Men altså, jeg kommer bagud. Du misforstår denne. Ikke penge. Vold. Dreng, hold Hvad mig er det? tilbage før jeg flæk hende. Hold mig tilbage, inden jeg flæk hende. Hold ham for satan. Nej. Hold mig, gut. Jeg holder dig. Nej, du kan Hold op! Skal du ikke have noget til rynkerne? Goddag, sværger jorden her omkring er det reneste, jeg nogensinde har set. Men det er jo klart, når sådan 2 kæmpe kost altid går her. Han har det vildeste... Han kommer federe dis end mig engang imellem. Det er imponerende. Der er ikke nogen, der er federe end dig. Bare rolig, kvinde. Synes, de er lidt søde. Hvad hvis jeg lige niver dig lidt i den? Har du også daddy issues? Skal jeg kalde dig daddy? Fy for helvede. Ikke træk mig ind i din prostitutionscirkel igen nu. Kan det ikke være hårdt at have sådan 2 ansat? Takker du smile, eller hvad? Jeg kan se guldure, guld armbånd, guldbrille. Ja da. Klokke klar, du må være pimp til de 2 kost. Jo, det er meget hårdt. Prøv at høre hende, den gråhår, måske 30 kroner, men den anden allerhøjst 29 kroner. Du kan få hende derovre for en flad tier. Hende der, den guldhårede derovre. Ja, jeg har pisse hende i ansigt for en tier. Ja, det gør du bare. Har jeg pimp tilladelse? Du har pimp tilladelse. Alrighty. Fuck, har jeg set det? Hey, blot lige få adgang Jeg skal lige af pimp til at pisse i ansigt. i ansigtet. Nej, det koster ikke. Din pimp sagde, at det var lovligt. Honey mad, bed om. Du beder om din mad? Ja, Altså, det er mere sådan væske, du ved, urin. jeg ved godt, hvad urin er, men altså... Ja, det kan jeg se på hårfarve. Hvor kommer du fra? Skal du sige hvad? Han spurgte, hvor kom han fra? Så siger jeg, det ved jeg ikke, det glemte jeg at spørge om. Så Hvem spørger jeg, spurgte hvem? Hvor? Hvilke fantasi? Hvad? Nå ja, okay. Hej Lars. Okay, vi lader som om du eksisterer rigtig godt skiltet, Lars. Prøv at fortælle din skør kokornkælling godt. Goddag, ikke længere ven med hende. Så nu har jeg snakket med skiltet Lars. Din bedste ven. Han eksisterer rigtig, Lars. Jeg kan faktisk lave ham op. Skal vi se her. Er det Lars bror? Nej, det er Lars Lyskrydses. Det er en Lars. Er det En anden den Lars. slags metode, du bruger for at få kunder til at stoppe Nå, i tak. bil? Jeg sidder lige rejst mig, og jeg har ikke nogle busser Der har på. haft en travl, der er rigtig Derfor. ravt af. Beklager! Beklager Har bare meget! prøvet for at fise lidt. Det er blot refleks. Er du sikker? Det er blot refleks, når jeg ser kvindefolk. Hvem har du tilgivet? Står på brystkasse. Der står unforgiven. Nå, kunne jeg ikke lige se for hårstrå. Hvem er ikke du ikke? tilgivet så? Tilgive. Hvem er det, du ikke tilgive? Det er min ekstra jo. Altså, har du dad issues, eller hvad det er? Wow. Nej, der er en betjent. Hey blokken, og velkommen tilbage til Hvem min slår kanal. sig? Får vi Det var en ham. video i Wow. morgen? Omvendt ansigt. Slåsser du her? Mr. Sexy Grey Silver Fox. Hey blokken,
min knæ. Han suger det. Jeg vil, ja. Betjent. Politibetjent, må jeg prøve at mærke din stav? Ja, det må du godt. Værsgo. Den er godt nok godt poleret. Ja, synes du ikke? Brug også tid på Betjenten, det. det Nå, han, er I han okay, får eller vold. hvad? Det må da være den længste Han får stav vold. på politistationen. Ja. Det er du fem der er lang noget tid deromkring. før den kom frem. Nå. Står du her? Nå, for jeg har også lige fundet ud, når jeg har lyd. Goddag, aldrig gør noget, hun ikke fortjener. My super daddy Prøv at spark, høre hvad her. sker Yes, der? joints. Det eneste, der ryger, det er mor kropsåbningen, og goddag går selvsving. Jeg vil, ja. Nå, du er sådan en iPad-barn, Ja, jeg skal lige se. der ikke kan holde en samtale 2 minutter, uden du skal indspille Heyday. Hvad siger de? Hvad for nogle jobs er Ja, hvad siger det, iPad-barn? Afhængighed, slemt til hængen. Er du sådan en formel mand, siden du går med? Du kraftedeme ikke kalde mig Formel 1-mand. Hold da Goddag, aldrig få råd til sådan en slæde. Nej, jeg ved det. Kæmpe disrespect. Yellow Live Matter. Så kom der, så kom. Jeg er bare kørt der. Kører fuldstændig for goddag. Du bare pas dig selv. Jeg tror begge to passer os. Gør som en dagplejemor. Bare pas dig selvagtigt. Det er i orden. God aften til jer, ikke? Nej, helvede, betjent, du må ikke efterlade mig. Goddag. Lig en lort. Okay, lig en lort er crazy. Hvordan bukker man så? Nej. Nå, chat. Nudel. Nudel. Kender I Hvor den? snakker han om, mand? Forrul sætte sig på tværs. Det lyder ubehageligt. Nej! Runde 2! Howie Forsrul! Vi skal have fat i en læge. I guess. Jeg tror, jeg hænger efter Lars. Der kommer blod! Hører du får lige resten? Ja, Hvem- ja. Hvem er det i baggrunden, der er ved Ja, at det er få min mand. Det er et min mand, ild? der er rundt i min mand op på lejligheden. Hvad? Du, Han bliver bare bullet. jeg tror, du lige undersøger ham. Det lyder Han begynder at blive bare Hvad bullet. hedder du Jeg på tror, ikke? Kan ikke finde dig Jeg derinde. tror muligvis, han har affære bag din ryg. Nej. Der prøver du lidt til at headset der og kigge, hvad han laver. Er en rigtig banditfolk. Nej. Vi sender hvor? Vi sender dig lige ned til Ugo Caféen. Uno. Nej, Ugo. Ubu. Ugo Bugo. Ja, bare kom med... Hvor ligger Ugo Bugo Café? God aften, pansersvin. Goddag. Okay, så er vi her. Skat, vågn op. Goddag er i byen. I ved det. Velkommen til ugen. Jeg er betjent... Holy fuck, hvor jeg lægger hende der pishåret igen nu. Okay, det var hende. Det var hende. Jeg skal have... Er I ven med hende kost? Nå, chat. Okay, nu skal du ikke. Jeg er tilbage nu. Ja. Hvordan kan goddag og gøre andet? Men vi skal ind på disse en eller anden. Eller Ammusted. Den der. Nå. Der, og så står der lige her, den lutter nu, fordi jeg tager lige helt, at vi kommer til at stoppe mere, og så står jeg også lige her, for lidt musik på. Hvad er det bare mig, jeg hedder Viet? Den er sådan der om den, nå. Men er det nok meget pænt? Jo, jeg vil at jeg skal lige også til for hende.
det er den træ der. Ja, jeg tror faktisk, at min popcorn er færdig. Ja, fuck det, mand. Ham er rolig om, han er. Til jer. Der bliver fandme lyst. Hvad det, eller er det lidt for meget forandring? 7 stal.
Eller er det lidt for meget forelskende? Fuck det lort, mand. Jeg vil sige noget med, at jeg har haft et lytterøl hår i 3 dage nu. Hvor han sagde, at det var det. Om det føles. Ja, nej. Ja, men hvad er lidt? Det er faktisk 3 dage, og styrer der halvanden time siden. Jo. Men vi vil i det danse, hvor fanden vi skal tøbe? Ja. Hvordan jeg skal arbejde, hvor langt er vi? Ja. Lad os så være derinde. Hvad er vi om? Vi starter derinde. Nå. Så jeg starter derinde, hvor Kasper bliver chef. Og jeg bliver opvasser. Jeg bliver en lille nervøs, hvis vi det får lov. Så der tager man værstel der. Og der tager man der et. Hvor de køber... Nej, hvor de stiller nye biler, som er et tand for at få nogle andre steder end kun der. Ja, men det er mega spændende. Og derovre. Ja, det er for...
Så som om jeg er studerende. Jeg har fundet sådan på vej hjem i dag. Den er så sindssygt, synes jeg. Nej. Ja, fuck, jeg er fra en pump, tror jeg. Hvad så? Jeg trykker ligesom. Nå.
tænder i den, når man bare sidder og spiller, og så... Ja, jeg tager lige og fjerner alt det der overlag. Ja. Hus? Ja. Der fik jeg lige lidt mere FPS der, om hvad? Ja, fanden. Miau! Men det ligner fandme Philip. Nej, jo, pas. Ej, men jeg tuder for slet. God aften. Halløj. Halløj! Hvad det var der? Der er nok ret mange samlede sider og ser film nu. Det er der hver 100 af dem, der får jeg 5.000.
Nå. Miau. What the fuck? Hvad nu? No. What the fuck, sagde den har Philip Thorfors her til eller? Vi er... Så. Hvad laver du på jorden? Fordi jeg synes bare lige, at det gulvet var for bestidt. Nå, for lige der. søren. Ja. Jamen, det skulle du også bare have lov til. Så. Ja, så. Sådan der. Den kommer. Du bliver træt. Ja. Du sov. Ja. Ja. Hvad er det? Er det bare mig, eller prøver bare det, så hører det frem? Ej. Men jeg tror, jeg er lov til at slå
i 2 minutter mere, fordi mine øjne er bare totalt fucked. Jeg kan ikke se ud af dem. Det sviger bare. Ja, så kommer der en ny video op på YouTube med livestreamen. For helvede. Og der er også nogen, som venter på mig. Det ligner der. Au. Nå, chat. Det bliver det sidste podcast, så... Og står lige over til min varvogn, og så stopper jeg der. Når bare så vil hele mine øjne syger bare. Jeg fatter ikke, hvor fuck det der. Hvad er stadig lige der for ned? Nå, det er herinde der. Nå, to... Dul har jeg... Nå, chat. Den har jeg med det.